I dette indslag, der kan du se, hvordan du afmonterer din Kickstarter-arm. Og det gør du sådan set ved at dreje til venstre på den her umbraco-skrue. Simpelthen så den løsner sig. Sådan der. Så tager du skruen ud. Og herefter så kan de godt sidde en hel del fast, så du lirker frem og tilbage. Simpelthen for at få den af. Sådan der. Eventuelt, hvis du ikke kan gøre det på denne måde, så kan du eventuelt, nu viser jeg det bare som eksempel, tage en flad skruetrækker ind imellem, hvor der er et hak her. Eventuelt, hvis du ikke kan komme ind, så brug en gummihammer til at banke ind, så den simpelthen løsner sig omkring kernen her. Så kan du herefter tage og løsne stille og roligt af igen. Det var vores gode råd fra knallerscooter.dk, og vi håber, at du kommer godt videre i dette projekt.